What's up, guys? Jeg vil bare uploade mere video. Altså, det tror jeg er min første video, altså med computeren, som er sådan en lang video, vil jeg faktisk sige. Jeg ved ikke, hvordan man uploader sådan noget af det, men jeg prøver mit bedste, vil jeg da sige. Ja, 100p. Se, jeg vil vise jer mit radarpedal. Se, der kan jeg se, hvad jeg filmer. Ej, det ser sejt ud. What? Den filmer der, og den filmer den, og den filmer den, og den. Vent lige, guys. Wait a minute. Ej. What's up, guys? Der blev lige lidt mørkt. What? What the flip, guys? Shut up, little buddy. Ej. What? Nå, vent lige. Ej. Shut up, little buddy. Ej. Se, blå lys. Hvor cool er det lige? Ja. Og min glowende computer. 20.000 kroner værd. Pretty nice, jeg elsker den. Radarpedal. Og så noget joystick. Ja, så min skærm og keyboard og mus. Der er mus. Jeg kan lige se Logitech logoet. Men jeg tror bare, det var det. See you later, guys. Alligator. Yeah. Spændelig. Jeg vil bare sige see you later. Peace. Jeg ved ikke lige, hvordan man laver baggrunden af det, men jeg skal nok finde ud af det. Måske bliver en god YouTuber. 100 likes, sagde jeg. 100 likes for en Steeler Brainrot video. Og så hvis den Steeler Brainrot video, eller jeg laver en Steeler Brainrot video, hvis jeg kan finde ud af at lægge den her video op, så laver jeg en Steeler Brainrot video. Og så 10k likes. Nej, ikke 10k. 100, hvis den så får 100 likes og 5 eller 5.000 visninger, så laver jeg en giveaway med en måske Brainrot Guard. Ja, det tror jeg. Men det er ikke gode efter det der, event, der kom. Admin abuse, hed det. Jeg rebuffede, jeg fik ingen penge, og jeg kom først lige i slutningen, så nåede 10-15 minutter, men peace, farvel.